Chelsea mod Atletico Madrid returkamp i Champions League. Hvis du fik 100 kroner af mig, Per, hvor ville du så sætte dem hen? Jeg tror, vi ryger ud i forlænget spilletid, og med det mindset, så kan jeg lige så godt sætte pengene på, at kampen den ender 0-0. Hvad siger du, Morten? Jeg er lidt mere optimistisk i forhold til målscoring. Ikke noget målorgie lige frem, men Chelsea vinder 1-0. Chelsea vinder 1-0. Jeg er lidt med på Chelsea. Om de så vinder i ordinær tid eller forlænget, ved jeg ikke. Men jeg tror i hvert fald, at Chelsea kommer videre til finalen i Champions League. Det var budene. Herfra find dine favorit-odds inde på unibet.dk.